jeg skal lige filme Lasse, der de slår sig selv. Lasse, I'm already filming. Wait, look at me. Hello. Look at me. Ah. Det er fordi jeg så det, du slår dig selv, så jeg begynder at filme. Filmeren, kan du se det? It is filming. Prøv at jeg føler mig sexy. I feel so. And you are recording everything. I'm sexy and I know it. Nå, men vores båd skulle da allerede klar. Racing time. Basic rules. No rules. Basically. You can splash the water. If you will see they're going to be first, you can jump into their boat and you will... Jeg hopper over og bider hul i. Jeg er ligeglad. Jeg overlever nok. Ja. Jeg trækker bare jer tilbage. Kom nu! Nå, hallo, lad være med at sprøjte, bare uro. De vinder stort. Kom nu, vi indhenter dem. Kom nu. Kom nu. Bare ro, ja. I trækker også. Vi vinder! Jeg skubber tilbage! Ja, ja. Vinder vi! Åh, shit! Ja! Kom nu, vi skal bare forbi målstreg. Giv mig en pal. Are we winning? Nej, vi har ikke vundet endnu. Did we win? Jeg holdt dem tilbage. Jeg tror, det bliver fed film. Jeg skal lige over på den anden side. Wow! Jeg var i hvert fald igen. Grunden til, at jeg holdt den anden båd, ikke? Jamen, så kom de ikke foran, fordi jeg kunne lidt. Ja. Jeg holdt jo lidt den anden båd, ikke? Og
Og så prøver jeg at skubbe dem væk. Og så var jeg bange for at bold. Okay, everybody. Jeg kan ikke hoppe i. Can we jump in? Er det godt? Fuck, det er dybt. Kom, vi trækker Morten i. Man kan stå her. Du skal ikke stå der, Jane.